Okay, forestil dig, at du lige har hørt, at Netflix har udgivet en film, hvor Mads Mikkelsen, en skuespiller, du godt kan lide, spiller en badass legemorder med kun et øje, og måske har du endda set et billede af ham, hvor han ser virkelig, virkelig cool ud. Prøv at forestille dig, at det er det, du forventer, når du går ind på Netflix. Og så i stedet for, så ser du det her. Johnny Knoxville fra Jackass, som hænger ud i en eller anden villa et eller andet sted, og at han er legemorder, og han laver en masse jokes, og der er en kvinde i ikke særlig meget tøj, og så er der flere dårlige jokes, og så er der nogle legemorder, nogle ikke særlig gode effekter, lidt blod, og det hele ser lidt mærkeligt ud, og det er bare overhovedet ikke det, du havde forventet overhovedet for filmen. Det er muligvis den reaktion, du får, hvis du ser Polar. Jeg tror i hvert fald, at mange kommer til at få den reaktion, og jeg tror også, at mange kommer til at slukke for den film. For det var faktisk det, som min kæreste og jeg gjorde. Men så tror jeg videre. Polar bygger på en tegneserie, som er tegnet lidt i stil med Sin City, men det går altså ikke igen i filmen her. Og filmen handler om en legemorder, som går på pension, og lad os prøve at overforsimple det. Han går på pension. Hvis han bliver myrdet før han går på pension, så får han chefen en masse penge. Så derfor har Mads chefen, eller hvad man nu kalder det, han sender en masse legemordere efter Mads Mikkelsen. For ligesom at, fordi hvis han dør, så har de sparet en masse penge. Kort og godt, det er det, den handler om, og det bliver ikke meget dybere end det. Lille smule, men ikke meget. I skal ikke forvente mere end det i hvert fald. Filmen føles som to film i et. Filmen føles som en film med Mads Mikkelsen, som er sådan en okay, god film omkring en legemorder, der ligesom prøver at flygte fra fortiden, og det er sådan lidt stemningsfuldt, og det er faktisk okay, og selve billedsiden er også okay. Og det er en blanding mellem sådan en film, og så den anden film i filmen, det er en plat film med ikke særlig gode actionsekvenser, med en gruppe legemordere, der bare myrder en masse mennesker, og farverne er skruet helt op, sådan helt oversatureret, eller vist oversaturated, og det er ikke særlig godt. Og det er sådan lidt ærgerligt, og man føler virkelig, at man sidder og kigger på to forskellige film. I første halvdel af filmen i hvert fald. Anden halvdel af filmen, det er lidt mere sådan klassisk hævnplot. Og det er faktisk okay, men det er lidt svært at nå derhen. Mads Mikkelsen er på alle måder det mest stabile element i den her film, og det er ikke noget, jeg bare siger, fordi jeg er dansker. Hans del af filmen fungerer faktisk meget godt, og det gør de andre skuespillere i hans dele af filmen også. Hvis jeg ser filmen, så forstår I det her. Håber også, at andre gør. Men han er fint nok, og det er ikke fordi, at filmen er så katastrofalt dårlig, at det trækker ham ned, føler jeg. Jeg føler, at folk kan se den her film og stadig gå fra den og tænke, Mads Mikkelsen er sgu egentlig en fin skuespiller. Og den har også sådan fin nok action. Det er ikke en katastrofe. Mange vil kunne se hele den her film og være sådan, men jeg var underholdt nok. Problemet er bare, der findes så meget bedre. Men på den anden side, så er det altså en film, hvor Mads Mikkelsen styrer en hel masse sådan maskingevær eller maskinkanoner med laser på sine fingre. Thought you stopped smoking. Figured it wouldn't kill me. Der er ikke så meget at sige om den her film, og i sidste ende, så er det mere problemet, at der findes meget bedre film. Hvis du tænker, jeg har set det hele på Netflix, så fair nok, så se den. Det er katastrofalt, men gå ind og se Annihilation i stedet for. Den har du sikkert ikke set, vel? Annihilation er faktisk en god film, hvis man vil have sådan noget, der har lidt mere indhold. Så se Annihilation først i hvert fald, og så se Polar. Eller se Smoking Aces, som er en bedre version af Polar først. Men hvis du er meget fan af Mads Mikkelsen, så spring på Smoking Aces over og se den her i stedet for. Jeg ved ikke, om Smoking Aces er på Netflix, men den minder meget om. Derfor vælger jeg at give Polar 2 ud af 6 mig, fordi det var ikke en fantastisk film. Og jeg ved ikke, hvor højt det bliver på den her skala. Og det er også derfor vigtigt, hvis I kunne lide den her filmvideo, der plejer at være gamingvideo på den her kanal, så endelig like videoen, eller skriv en kommentar med, at I gerne vil se flere af det her. Eller bare klik på nogle af de videoer, der sikkert er rundt omkring her. Og så ses vi en anden gang, og så vil jeg gå ind og se sæson 2 af The Punisher færdig nu.